ÅOP står for årlige omkostninger i procent og er gebyrer plus renter lagt sammen. Og fortæller dig noget om, hvor meget du kommer til at betale over hele lånets løbetid. Her kommer 2 simple formler, du kan bruge til at udregne, hvor meget du kommer til at slippe i alt. Og et eksempel skal du også lige have. Hvis jeg for eksempel låner 3.000 kroner til en ÅOP på 1000%, så betyder det jo i realiteten, at jeg kommer til at betale over en løbetid over en måned. En af grundene til, at nogle lån som dette er så dyre, er fordi, at du ikke stiller nogen sikkerhed. For eksempel, hvis du går ned i banken og låner 1 million kroner til at købe et hus for, så stiller du sikkerhed i huset. Så det vil simpelthen sige, at hvis du lige pludselig ikke kan afdrage på dit lån mere, så sidder du faktisk i bankens hus, og så sender det på tvangsauktion, men det kan disse firmaer ikke. Det er simpelthen også bare derfor, at det er så dyrt.